God aften. Se til, hvad vi er 5 minutter. Som er pause der. Der var skruet med min mobil. Lad os prøve at spise lidt mere. Det behøver ikke at være koldt. Jeg gider bare ikke sige, at tæerne at spise, når det er brandvarmt. Jo. Så det er overhovedet ikke kølet ned på 5 minutter her. Kun lige oppe i toppen måske. Så jeg spiser ikke, jeg kan ikke spise det jo. Det er jo så varmt, man kan ikke proppe det i munden jo, så det er irriterende. Jeg drikker jo kold cola. Så jeg drikker heller ikke varm kaffe og så. Køb en kop varm kaffe. På måneder siden er jeg ved at brænde mig i munden helt vildt hele tiden. Smag havde den der kaffesmag. Jeg havde sådan en kaffesmag mange timer bagefter. Sådan en sur kaffe. Op i min mave. Når man kunne smage på mine øjne, jeg havde fået sådan noget sur kaffe ned i min mave. Man kan drikke varm te med sukker. Det slukker tørsten, og det gør kaffe. Det gør de også i Sahara, Sahara og Mellemøsten, hvor der er meget varmt, der drikker de sådan noget myntete. Drikker de sådan noget te med mynteblad og masser af sukker i. Fordi så får man både noget væske, man får væske plus energi, sukker, så det er meget smart. Kan man spise et lille stykke kage til, sådan noget rabisk kage, sådan noget brødkage. Så kan man lige klare den på timer. Med at drikke et par kop te med sukker, og så et stykke kage eller to. Man kan sikkert også købe med en møs, man køber sådan nogle billige pizzabrød. Sådan nogle friskbagte pizzabrød, man går og knasker. Fladbrød, man kan sikkert købe 5 kroner stykker og sådan noget. Under 1 euro. En halv euro måske. Wow.